Altså, jeg er simpelthen så glad, at jeg faktisk også lidt rør. Så min stemme, den kan godt lige knække lidt et par gange her. Men det er jo fantastisk at få lov til at stå her og byde velkommen. Vi har glædet os rigtig meget til at skulle sige goddag til Jørgen Leth i dag. Og Jørgen Leth er jo herinde på vores side om side, som er en tilbagevendende begivenhed, som vi har minimum en af om ugen. De er altid gratis, og det er alle mulige forskellige skønne forfattere og meningsdannere, som kommer ind ad døren, og som har noget på hjertet, som er heroppe på etagen. Så kig endelig i vores kalender. Det bliver streamet live heroppefra i dag, og det vil sige, at er der noget, man kommer hjem og tænker, hvad var det lige Jørgen og Bente, de sad og snakkede om, eller vil man genhøre Jørgens oplæsning af digte, for det kommer der også til at ske, så kan man faktisk finde det ude på vores Facebook-site og genhøre det igen og igen og igen og igen. Så det er vi jo også rigtig, rigtig glade for. Og jeg vil sådan set ikke stjæle så meget andet tid end at sige ganske kort, vi har 3 kvarter foran os, det bliver fantastisk. Der er et kvarters tid plus det løse bagefter, og det er til signering, og det er til at kunne komme op og sige pænt goddag til verdensmanden Jørgen. Og tak ham for det her fantastiske forfatterskab, han har givet os alle de her skønne ord, som kommer ud af den her fantastiske mand, der sidder her bag ved mig. Så jeg synes, vi startede med at give ham en hånd. Skal vi ikke lige give en hånd igen og sige velkommen? Skal vi bare gå i gang? Ego bare i gang. Det er fantastisk at være her, Jørgen, synes du ikke? Jo, det synes jeg. Og du har glædet dig rigtig meget, ikke? Jo. Ja. Tak fordi du siger det fra mig. Den er lidt tit. Jeg er livlæge for Jørgen Leth. Og jeg synes, du ser rigtig godt ud i dag. Det kan jeg godt lide at høre, det ved du. Det gør du også. Tak. Og nu skylder jeg dig 7. Det er nemlig sådan, vi har et specielt forhold, hvis Jørgen har roset mig 1 gang, så skylder jeg at rose ham 7 gange. Ja, det er en god del. Ja, for dig. Men du så ikke så godt ud i morges, da du ringede til mig klokken 6. Nej. Kan du huske det? Ja, der trak jeg veksler på din selvpåkaldte titel om at være min livlæge. Det jeg fortalte dig, at jeg havde det af helvede til. Ja. Simpelthen, jeg er faldet for nylig i min lejlighed på badeværelset. Altså den lejlighed, som jeg har lejet for perioden her, hvor jeg er i Danmark. Og jeg slog mig voldsomt, og det har jeg lidt meget ved. Og der har Bente stået ved min side og hjulpet mig. Men det er jo også det, hun skal som livlæge, kan man sige. Men så var det særligt slemt i morges. Det var særligt slemt i morges. Men når jeg nævner det her, så er det jo fordi, at det er rammen om, i virkeligheden om din digtsamling. Du er jo stadigvæk dig selv, for der er gang i den, og du giver koncerter i perioder hver dag, og holder foredrag hver dag. Men du har også flere og flere dage, hvor det gør ondt, hvor det er svært at gå. Ja. Jeg tror, jeg har læst alle dine digtsamlinger, og i hvert fald set alle dine film. Men alligevel er den her digtsamling helt særlig. Også hvis man sammenligner med andre digtsamlinger. Fordi du tør virkelig, eller du vælger i hvert fald at lægge alting frem om, hvordan det er lige nu at være på vej til at blive gammel. Mm. Og jeg er meget rørt over digtsamlingen, og det håber jeg også, at I vil blive. Men det bliver en alvorlig samtale til dels her, for noget af det er, handler jo om forfald. Ja. Jeg skal ikke sige så meget, jeg glæder mig til at høre dig læse op, men det er mig, der bestemmer, hvad du skal læse. Det er jeg glad for, det er en god deal. Det er en god deal. Skal jeg også slå op for dig? Ja, det må du gerne. Ja. Du starter med det første. Vi har slet ikke aftalt, hvad vi skulle snakke om. Men jeg har besluttet, at du skal starte med det første digt, som stemmer tonen af i digtsamlingen. Og den hedder, der er langt til det øjeblik. Det læser jeg så. Ja. Ja. Det er det, jeg sagde. Ja, ja. Jamen, du ved, jeg lystrer jo din conductor. Så går det bedst. Ja. Der er langt til det øjeblik. Opbevæget.
Nå, det er titlen, den tager vi en gang til. Der er langt til det øjeblik. Det er vel naturligt, at tingene får en ny lugt, at murstenen begynder at falde ud af muren, og at jeg ikke kan tænke en tanke færdig. At være vågen, vågen om natten, selvfølgelig er jeg det. Hvad ellers? Havet summer udenfor. Det vender jeg mig til. Det er ikke rart, og det skal det nok heller ikke være. Sådan er det. Sådan er det bare. Jeg tænker, at fiskene svømmer i havet. Og at hvis jeg falder forover, så nalder jeg panden mod gulvet og begynder at gå i stykker. Det er ikke godt. Som porcelæn, der er langt til det øjeblik, hvor jeg sidder ved bordet og ser kaffen dampe i min kop. Jeg venter på det øjeblik. Det var det. Ja, det siger jo noget af det, jeg hører tit fra dig, at der skal tages et længere og længere tilløb, ja, til at du kan nyde det øjeblik med kaffen. Mm. Jeg tror nok, min rolle har været, når du har fortalt mig, at det gør ondt og det er besværligt, så plejer jeg at sige, at det skal gås væk. Ja, det er jo din standard formular. Ja. Professionel holdning til livet. Ja. Og det har vi haft mange diskussioner om. Og på et tidspunkt så satte du dig ned, og så skrev du et digt, der hed "Hun siger, jeg skal gå, men det vil jeg ikke." Og digtet fortsætter og slutter med "Jeg vil bare sidde her, indtil jeg falder ned af stolen." Ja. Ned af stolen. Meget jørlænsk. Det er godt, du har læst. Jeg kan huske det. Jeg kan specielt også huske, at du læste op, hvor dine børnebørn var til stede, og Karl på 8 år, han gik rundt hele ugen efter og sagde, men det gider jeg ikke. Men nu er der simpelthen kommet et nyt gårdigt. Ja. Det er på side 17, og det hedder "Nyt gårdigt". Der er ingen grund til at gøre det vanskeligt. Det synes jeg, at vi skal høre, fordi det er jo en følgetong her. Det er jo et tema, jeg skylder dig, det må jeg sige. Ja, men jeg er også meget optaget af det som livet. Side 17. Ja. Nyt god date. Hvad kan jeg nå på 20 minutter? Kom i gang med at gå. Bare en enkelt tur. Man skal ikke slide sine skridt op. Fødderne skal ikke falde af. Heller ikke slide sit sprog. Det går ind i sproget. Det med ikke at blive slidt op. Går i sproget. Gå i gang. At komme i gang. Ikke gå på kompromis. Ikke gå med stok, men ikke over stok og sten. Ikke falde. For enhver pris ikke falde. Gå op i ligningen. Ja, det går nok. Men ikke falde. Og så må det endelig ikke være en klagesang. Jeg må gerne tænke, det går nok. Det er ikke forkert. Ja, det er du kan godt se, det der med at gå, det er fuldstændig internaliseret i vores sprog. Og også i dit sprog. Ja. Men jeg synes også, at, som jeg kender dig, at meget af det, du snakker om, det handler om at komme i gang. Kan du genkende det? Ja, det kan jeg. Om morgenen især måske? Ja, for sandt. Altså, det er svært at komme i gang. Det er længe syntes, og det er et tema, jeg vender tilbage til. Det kan man sige er fuldstændig almenmenneskeligt tema, ikke? Det er det, I kender det vel godt på en eller anden måde. Og jeg har virkelig store problemer med at komme i gang, med at vågne, med at komme i gang med det daglige liv. Mm. Og det har jeg så, hvad kan man kalde det, det besynger jeg sådan til. Jeg besynger det som et tema, som en måde at forholde sig til livet på. At man hele tiden skal mønstre sin energi for at komme videre det næste skridt omkring det næste hjørne. Så det er et virkelig, virkelig vigtigt tema for mig, altså at overbevise mig selv om, at det er værd at komme i gang. For at nå hen til det der øjeblik. For at nå hen til det øjeblik, hvor noget giver mening. Mm-hmm. Det er rigtigt, så det gør jeg
meget ud af at dyrke, findyrke det tema, at komme i gang simpelthen. Og det har jeg også gjort i nogle af de ting, jeg har lavet med Simpson og Toxby, med den gruppe, vi har her. Vi sidder bare her. Der har vi også bestemte digte, som netop har, eller numre, som man vil kalde det der, som handler om at komme i gang, at tvinge sig selv ud over det døde punkt. Vi kender alle sammen det døde punkt, der hvor man ikke er i gang, men venter på at kunne springe ind i livet med en vis vigør, kan man sige. Ikke? Men sådan som jeg kender dig, så har det her med at komme i gang jo været tema igennem hele livet. Og det der vel har ændret sig så nu, det er, at nu er det rent fysisk også et problem at komme i gang. Ja, selvfølgelig. Fordi det er du ret i. Altså, tidligere har det været et mentalt problem, altså at komme i gang. At se, at der er en mening i at sige den næste sætning, eller at flytte sig et sted hen i livet. Men nu er det også blevet rent fysisk, sådan at det egentlig er problematisk at komme videre, at komme i gang, at flytte sig en meter, at tage et skridt, og så komme et skridt frem. Det tænker jeg meget på, og det ærger mig kolossalt meget, men på samme tid inspirerer det mig også til at skrive de her digte. Og til at lave en film. Og til at lave film. Ja, om at gå. Ja. Så noget indflydelse har man, der har. Så har du også den næste film, den skulle næsten dedikeres til dig. Den hedder I Walk. I Walk. Og den bliver færdig her i efteråret. Den skal have premiere i Amsterdam i november. Det er, hvad vi ved. Og den er god. Det er, hvad jeg ved. Det er jo altså noget gave ved dig, Jørgen. Du synes jo rigtigt, at du laver et skide godt. Men det gør jeg sgu da. Jeg tænker, hvis jeg ikke synes, ja, det så er det godt. Også... Ja. Men så er du også... Du har været sådan en... Hvad hedder sådan noget? Fremme i skole. Hvad hedder det, når man er avantgarde? Ikke? Du er avantgarde. Det er du faktisk også på den her film. Så det viser sig, fordi du kan fortælle om metoden. Ja. En helt film optaget. Ja, jeg har optaget den på, det meste af den på mobiltelefon. Og det er rigtigt. Det kan lade sig gøre. Og det kan kun lade sig gøre, hvis man indstiller sig på, at det bliver en anden slags billeder. Altså, så det bliver, på den måde bliver det altså selv eksperimentelt. Altså, jeg er meget stolt af min egen status som eksperimentel kunstner endnu i dag, i min alder. At jeg stadigvæk er ude på at finde ud af, hvordan jeg skal sige den næste sætning, hvordan jeg skal komme de næste 10 meter videre i forfatterskabet og så videre. Det synes jeg er, jeg synes det er ærefuldt, at man kæmper den kamp for at få styr på sig selv. Jeg synes jo, det er jo opløftende, samtidig med, at jeg jo selvfølgelig kan se, at du for eksempel har svært ved at gå rent fysisk. Ja. At så den her eksperimenterende med livet og med din metik, at den har ikke ændret sig. Nej. Det har den altså ikke. Og der er det målet for mig, at det skal være svært. Det må jeg sige. Og at det så tager form på en måde, hvor man ikke opdager, at det er så svært. Det er jo sådan set udfordringen for mig. At man arbejder med tingene, og man formulerer sig på en i og for sig en rolig måde. Uden at overanstrenge sproget. Fordi jeg skriver jo meget enkle sætninger. Det må man sige. Ja, det gør jeg faktisk. Yderst enkle sætninger, men det fører nogle vegne hen. Det gør det, hvis jeg selv skal sige det. Så skal jeg jo som regel. Ja, men jeg synes også, du er lykkelig. Men du har faktisk skrevet endnu et, det er ikke et digt, der hedder endnu et gå-digt, men det hedder Efterligne livet. Ja. Som, om vi så må sige, går videre med det. Ja. Kan du ikke læse det? Jo. Altså jeg synes jo, de alle sammen er gode, men nu har jeg fået lov til at vælge nogen, som ikke har valgt. Ja. Efterligner livet. Det går meget godt med skrivning. Mindre godt med at gå og stå. Bølgerne slår ind mod de grove, grå sten på stranden. Vinden har godt fat i træer og buske. Hvor er det kedeligt, når sproget bare efterligner livet? Det kan ikke holde ud. Ligesom at se landmand søger kærlighed. Det er bare for dumt.
De dumme stuer med møbler og fotografier. Kedsomhedens skånsomt spredte lys. Et hus, som stritter imod blæsten. Bølgerne. Ja. I de senere år har du været bange for at falde. Sådan helt bogstaveligt. Og du er faldet. Og for ikke så lang tid siden, der lå du en plat på badeværelset. Ja. Og du har stadigvæk grundt efter det fald. Du har også arbejdet meget med det uperfekte menneske, og det med perfekthed er også, og uperfekthed er også et tema. Et stort tema for mig, det er det. Det ved jeg. Ja. I et digt her, som du kalder, det er ikke perfekt. Jeg vil bare læse 2-3 linjer. Der skriver du: alt kan koges ind til angst. Til angsten for at falde fra stolen ned på gulvet. Vi går videre til næste afsnit, skriver du så. Men du har faktisk skrevet et helt digt, som hedder Faldet. Jeg tror er autentisk, for sådan er det jo. Det er jo der, hvor du skriver på. Du skriver om det, der sker lige omkring dig. Ja, det gør jeg. Der er ikke noget fortægt i det. Det er jo ikke fiktion på den måde. Nej. Men når nu du læser noget op her, så er det fordi, det er sådan, det er. Ja. Faldet. Jeg faldt i dag. Mine fødder slæbende på asfalt og sand. Jeg hørte det så tydeligt. Jeg tænkte, det er et nyt sprog. Jeg skal bare skrive det ned. Bogstav efter bogstav. Linje efter linje. Den vislede slæbelyd. Min krop lænede sig frem i geografien mod vindens massive tryk. Jeg tænkte, nu forstår jeg, hvad jeg taler om så tit. Skære sig gennem vind med en stor kniv og en del vilje. Luften er konkret og meget brutal. Jeg udfordrer den og går imod den. Pludselig falder jeg og ligger på vejen på den poetiske asfalt bestrøget med sand. Jeg bliver blæst omkuld. Jeg ser mig omkring. Jo, det er rigtigt nok. Jeg ligger på vejen. Det hele bliver til sprog. Nogen råber, er du kommet noget til? To par hænder rækkes frem. Jeg tager dem og står igen. Og det skete faktisk? På Skagen. Ja, det skete faktisk. Det var det. Jeg har simpelthen lavet en reportage om det, der skete. Ja. Det er en reportage. Ja, det er det. Hva? Ja, det er jo til et digt. Ja, lige præcis. Det er mærkeligt, og det er jo en stor undren og glæde for mig at se, at man kan forvandle selv den mest ubehagelige situation til poesi ved at skrive det ned, sådan som man ser det, uden at smykke det med girlander af overdrevne smukke ord. Det er jo meget enkelt sprog, det jeg skriver i. Og det gør ikke. Det er godt sprog. Tak. Det skal jeg sige en gang med. Ja, det skal jeg. Det har vi aftalt. Men når nu du jo reelt, det er jo ikke bare i overført betydning, at du falder, eller har svært ved at komme i gang. Mm. Det er jo helt, helt konkret. Ja. Hvordan påvirker det din dagligdag? Det fylder mig med angst, desværre. Angst? Ja. Ja, det er også mit. Jeg er meget sit bange for at falde. Ja. Så det gør jo altså, at selve gangen gennem hverdagen i sig selv er besværet. Ja. Fordi jeg skal se mig for i ualmindelig høj grad. Mm. Altså så sent som i morges, altså klokken 6, som du selv nævnte. Mm. Det er et uhyggeligt tidspunkt. Mm. For mig i hvert fald helt uhyggeligt tidspunkt. Ja, men jeg vidste, at du var vågen, for du var allerede ude at løbe på det tidspunkt. Ja, jeg var på fisketoget. Ja, det kan jeg tænke mig. På vanvid. En form for vanvid. Ja. Det er min måde at være pervers på. Ja, det er. Men der fik jeg jo fat i dig så. Ja, ja. Og mindede dig om din pligt som min livlæge. Jeg var da bekymret for dig. Ja, det var du. Det ved jeg godt.
Jeg er også selv bekymret for mig selv, det er jeg at sige. Du er jo rigtig god til at være bekymret for dig selv. Synes du, jeg er hypokonder? Ved du hvad, Jørgen? Jeg synes, at du er god til at gå op i dig selv. Ja. Det er jo et emne. Du siger, ja, det er jo meget godt emne. Der kommer meget godt ud af det. Det synes jeg også. Ja. Det synes jeg også. Det er en slags lang selvbiografisk tekst, der udvikler sig igennem årene, igennem erfaringerne og sådan noget. Det synes jeg, det er. Og det, ja, det skammer jeg mig ikke over i hvert fald, fordi jeg synes jo, at det vigtige er, at de ting, der sker, kan forvandles til sprog, kan forvandles til udtryk, kan forvandles til berøring direkte med omverdenen og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Det er forbavser mig hele tiden, og jeg ved jo som regel ikke, hvad jeg egentlig er i gang med at skrive i. Og den her bog, den er blevet til på i det der mærkelige tomrum, hvor man ikke har taget præcis sigte, men altså lader tingene udvikle sig, som de falder mig for. Ja. Og det kan jeg godt lide. Det er et sikkert tegn på, at jeg er på rette kurs. Ja. Altså, jeg ved godt, at nogle gange får det til at lyde som om, jeg synes, at du går op i dig selv. Jeg synes også, at du er meget forfængelig nogle gange. Men jeg synes, at du er noget, der er noget, du er mere end det. Du er for eksempel meget, meget ærlig. Og det er du ekstremt ærlig i den her bog. Jeg tror ikke, at der var mange mænd, der ville skrive om de ting. Og nu er det ikke, fordi jeg er ved at læse det der digt op om forplantningsorganet. Men det er der også. Men det vælger alle de mandlige interviewer, så det vælger jeg ikke. Nej, det er dejligt. Tak for det. Ja, så, men det hænger der bare. Ja. Ja. Det er side 54, men vi tager det ikke. Det må være en teaser til. Og vi får at vide, hvad der er med de ben. Ja, men den kommer vi. Vi kommer til det. Vi kommer til det. Vi er ved at bygge det op. Vi er ved at bygge det op. Ja. Det er vi får, hvis du hænger med. Ja, den kommer. Den kommer i digt side 49. Men du er lige ved at gøre det, fordi nu er det jo mig, der bestemmer. Og det går meget bedre. Det går bedst, at jeg bestemmer. Ja, det synes jeg også. Men jeg har faktisk et af de steder, hvor jeg synes, du også virkelig viser din sårbarhed, det er i det digt, der var side 38, hvor du kan få den her, så kan jeg tage i. Ja. Hvor du taler om behovet for at være ledsaget. Ja. Det er rigtigt. Og det hedder noget med, at der er mange. Og det er skønt. Og det er sent. Og det er sent. Der er mange, og det er sent. Jeg kom til at tænke, at jeg endelig må bevæge mig ud i verden, uden at være ledsaget. Det bliver uansvarligt. Jeg kan komme noget til. Jeg kan forsvinde. Jeg kan miste min hukommelse lige pludselig. Med et slag ser jeg alting levende, myldrende omkring mig. Den svimlende fornemmelse af at gå ned gennem sit eget liv. Møde gamle venner. Smile. Vinke. Undgå at lave nye aftaler om at mødes. Gå væk. Gå videre. Der er sand i mine øjne. Synet er sløret. Nu lægger jeg mig over i min seng og prøver at finde mig selv. Et fremmed sted. Et sted, som pludselig forvandles, mens jeg er ved at vågne. Sproget myldrer som mad på et glemt brød. Altså, jeg vågner. Jeg skriger. Jeg tænder lyset. Jeg skriver. Et myldrende brød glemt i gang med en forvandling. Om et øjeblik lægger jeg mig i min seng. Myldrende. Ja. Meget smukt digt. Jamen, det er meget spændende for mig, at det er valgt, at du har valgt det, at jeg læser det, fordi det er jo et mysterium, det digt. Det er jo ikke et... det, jeg kan forklare med det her digt, det er jo, at jeg ikke på nogen måde har en plan, men at det kommer af sig selv, og jeg opdager på en måde, hvad jeg er på vej hen imod, mens jeg skriver. Ja. Det skal I vide. Det er sådan, det er. Jeg har ikke en masterplan for... hvor digtsamlingen skal føre hen. Jeg ved ikke, om den bliver glad, munter eller sørgelig. Det aner jeg ikke.
Du sagde i gang til mig, at du startede i øverste venstre hjørne. Jamen det gør det, det gør. Det er den eneste plan, jeg har. Jeg starter i øverste venstre hjørne, så ser jeg, hvad der sker hen ned over siden. Og det er jo en fantastisk oplevelse faktisk, som forfatter, at lade det ske på den måde. Og så maler du det ind til Gyldendal. Ja, det gør jeg. Ja, det er jo sådan, den anden halvdel af den historie, det er jo, at jeg melder det med det samme. Du var i mailen, og så sender jeg digtet og skrevet i mailen, for du kunne ikke finde ud af, hvordan du lavede vedhæftning. Nej, det kunne nemlig ikke. Det er rigtigt. Så var Simon Pasternak siddet der, og vi sad sammen. Sådan er det. Sådan er det blevet til. Det er der ikke mange, der ved, men altså, det er heller ikke mange, der gør det samme, som jeg gør, men jeg gør det. Og får lov til det. Nej, det er klart. Får lov til det. Mange sgu bare. Men vi kan ikke blive ved med at gå rundt og blive varme grød, og nu vil jeg sige, som læge, går jeg meget, meget op i tavshedspligt. Og derfor har jeg spurgt Jørgen, om vi må gå ind på det her, og det er ikke fordi, det er nyfint eller noget. Men selvom jeg blev ved med at sige, at du skal bare gå, og det skal bare gås væk, så var det jo ret tydeligt, at du fik mere og mere svært ved at gå. Ja. Og du slæbte på det ene ben. Ja. Og så kan du selv få lov til at fortælle, hvor vi tog hen, hvor vi blev undersøgt. Ja, vi tog ud på Rigshospitalet hos de store læger på Rigshospitalet, og jeg er en ledsaget af Marianne og af dig og min søn Asger. Så det her, det er ligesom vi har det på hospitalet, når indvandrerne kommer, så er det hele familien, der er syg, så var det også det. Ja. Jamen, der var vi. Og så talte vi med nogle meget kloge mennesker, som vidste, hvad det talte om, og som gav nogle gode råd. Og vi talte blandt andet om, hvordan vi skulle finde frem til at behandle denne her, for det er jo i bunden og grunden af det der med ikke at kunne gå, det er også en hukommelsesvigt. Er det rigtigt at sige det? Ja, der er jo noget, der hænger lidt sammen, og jeg synes, at med den her optag, så kan vi i hvert fald sige, at du blev også scannet, og du fik lavet forskellige gas- og vandværksmester undersøgelser af dit hoved. Fordi nogle gange, når benene ikke fungerer, så er det faktisk, fordi der er noget i hovedet. Og det er der kommet et digt ud af, som ingen vil kunne forstå. Man kan lyde det, men man kan ikke forstå det, hvis ikke man kender baggrunden. Men det gør I nu altså. Vi er inde på Rigshospitalet, og Jørgen kan altså få horror ud af næsten den hvad som helst. Efter at Lars Pindborg, overlægen derinde, havde undersøgt dig, havde talt med dig, og jeg havde gentaget det, så satte du dig, og så kom det her. Digt, som simpelthen hedder Sorte huller. Sorte huller. Jeg har set de sorte huller i hovedet. De siger, de er fyldt med vand. Det ved jeg ikke, men det får jeg måske at vide. Og så skal det dryppe ud og ned gennem rør, ned i nogle mindre beholdere. Og så vil jeg se, om alting ændrer sig. Om jeg kan huske at gå. Det kan jeg godt få lidt ud af. Jeg ved ikke, om de bruger et bord eller hvad. Men der sover jeg nok. Med tillid til, at de laver nogle pæne huller. Væsken fra de sorte huller skal drejes ned i maven. Gennem nogle ledninger. Et vandværkssystem fra hovedet til maven. Der må nemlig ikke være vand i hovedet. Der må gerne være noget i maven. Må gerne. Mågerne. Mågerne. Må gerne. Det er horrorfilmen for børn. Sorte huller. Sorte huller. Fyldt med sort vand. Det er slemt. Det forstod vi godt, hvad der også skete der, ikke? Det var i hvert fald fantastisk, ikke, synes jeg. Altså, du blev scannet derude, ikke? Jo. På Rigshospitalet. Ja. Og hvad var konklusionen efter det? Ja, det var, der var sorte huller. Det var, de kunne se gennem scannet. Det er en tilstand, som kan komme med alderen, hvor man får langsomt over mange år, får
ligesom nogle store ventrikler, der er nogle huller i hjernen, der hedder ventrikler, de bliver store, og de kan så trykke, så det faktisk er svært at gå. Og så kan man bruge huller i hovedet og lægge en slange ind i hovedet og føre vandet ned i maven. Og Jørgen har fuldstændig forstået det. Altså, du har fuldstændig forstået det. Og så vil du selvfølgelig gerne have det nogle pæne huller, der kommer fra fængslet ind igen. Men det er et af de ting, der tales om, og det kunne være en forklaring på, at du går ikke helt så godt. Ja. Ja. Men det var da ret utroligt, at du fik det her digt ud af det, synes jeg. Det synes jeg også selv. Det synes jeg selv. Det er jo meget makabert, ikke? Og samtidig er det jo et smukt billede, synes jeg simpelthen. Det er et smukt billede. Jeg tror ikke, der er mange anmeldere, der ved, at dem, der har anmeldt din digtsamling helt til skyerne, der var helt klar over, hvad grundlaget var for det. Men det ved det ærede publikum så her i dag. Det er rent biomedicin, der kørte over ud i en horrorfilm her. Det kan jeg godt lide. Ja. Du læste også højt for din læge. Ja. Men du jeg var også godt tilfreds med det. Hvor kan du ikke have noget vildt med dig, Jørgen? Det skal lægerne være. Ja, det skal de. Ellers så bliver de skiftet ud. Sådan er det ikke. Men jeg ved også, at du tit skriver ting ned. Ja. Og jeg husker, du fortalte mig, at du vidste, at de tanker, du fik, at de var geniale. Det var bare et problem, hvis ikke du kunne huske dem. Det var det til en vane at skrive dem. Ja, det er da rigtigt. Jeg har heller ikke fundet, det er jo en meget dansk ting, den der med beskedenheden over for sine egne erfaringer og sine egne opdagelser. Mm-hmm. Altså, det skal man da ikke være beskeden med. Jeg synes, det er vigtigt, at man opdager noget, og at man kan udtrykke sig. Mm-hmm. Og hvorfor skulle man holde tilbage med selve bevidstheden om det? Det kan jeg ikke forstå. Nej. Faktisk. Så, men du har i hvert fald også her fået en rigtig, rigtig fin lille digt ud af... Er det ikke meget godt, at vi sidder og bytter, men så skal du ikke finde siden? Fint. Og du har det meget godt med at blive betjent. Ikke? Ja, det har jeg sgu ved. Du regner dig bedst til det. Jo, forfængeligheden og følelsen af at blive betjent, der er meget vigtigt. Ja, du har det jo ligesom fra discipliner, du har forfint. Ja. Hvad er det for det, du vil have? Jeg synes, du skal læse det på side 50, det hedder huskeseddel. Ja, det er godt. Huskeseddel. Stok, vaklen, heller en søn i armen. Balancelyset, som du ikke kan lide om morgenen. Scanning på RH. Lydende. Avislæsning. Trump. Brosten og fliser, som stikker op. Silkepapir fra Armani, som knitrer sig dejligt. Det grønne helvede, stegte sild i eddike. Juice, som skiller omgående. Sokker og sko, som ikke vil på. Sovepiller, som klippes over med saks. En lille hat og en stor hat. Ja, det er jo en meget nøgtern opregning af ingredienser på et bestemt stadium af livet, ikke? Det er det. Det er sådan at skære det helt ned til, få det helt ind til rene bestanddelen. Der er intet andet. Der er ikke en eneste aktiv verbum i det der. Det hele er simpelthen navneord der, og tingsbeskrivelser, som noteres i den rækkefølge, som nu falder mig ind. Men der er rigtig mange navneord, og ved du hvad, det er rigtig godt. Ved du hvorfor? Nej. For det tyder på, at du ikke er ved at blive dement. Nå. Fordi det første, man glemmer, det er navneordene. Er det rigtigt? Det er okay at lade verberne ligge. Nå. Det betyder ikke noget. Men det er da glad for at høre. Ja, der er ikke noget, som helst, der tyder på, at du er ved at blive dement. Ej, det mener jeg virkelig ikke. Jeg synes virkelig, du er skræft. Det synes jeg faktisk. Det er godt. Det er godt. Jeg føler mig også meget aktiv. Det gør jeg sgu. Ja, du skriver om det her med de her sovepiller. Det er jo noget, vi diskuterer en del, skulle jeg helt til at sige. Ja. Når du nu ikke kan sove, for det er jo det, du bilder mig ind, du ikke kan. Hvad tænker du så på? Jeg tænker på, at det er ærgerligt. Det er skide ærgerligt at smide tiden væk på den måde. Og det er jo en pinsel at ligge i sin seng og ikke kunne sove. Det synes jeg faktisk, det er. Og fordi der er trods alt, der er sådan... Det er også en dårlig side af en selv, altså at man er så forpligtet over for sine aftaler, forpligtet over for sit professionelle liv,
eller sit familiære liv. Altså, at man ikke kan finde sig i, at det bliver nippet i kanterne af sådan nogle ting som glemsomhed og sådan noget. Det er ikke godt. Det er det, jeg tænker på, når de spørgsmål præcis var. Hvad du tænkte på, når du ikke kunne sove? Ja. Men der tænker jeg på, at det er noget møg. Mm. Og så ender det desværre ofte med samme nat, at jeg allerede der prøver at rette op på det med en halv sovepille. Fordi det, der sker, når man ikke kan sove, ja, det er jo en helt anden historie, men det er jo sådan en slags... Det kan du skrive en klummer om i stedet for. Jeg kunne også skrive en klummer, men jeg kan ikke få det til at gå op med alle de sovepiller, jeg kommer med, når du kun tager en halv gang. Det er ligesom, når man ser på, hvor meget import har vi af alkohol her, og så spørger folk, hvor meget de drikker, så er der 2/3, der bliver væk. Så er det også med din sove. Nej, det må jeg ikke sidde og sige. Nej, det må du ikke sige. Jeg synes, jeg er nogenlunde styr på det. Jeg synes, at når jeg har IT, hvad jeg er halvdelen af året, så skærer jeg ned på det, for der kan jeg bedre. Der er selve tidsforløbet er mere flydende. Ja. Det vil sige, at der spylder jeg jo ikke nogen noget absolut at skulle sove igennem hele natten. Det kan jeg indhente om dagen. Der er jo ikke nogen, der kommer efter mig der. Nej. Men så snart jeg er meget pligtopfyldende, som du sikkert har lagt mærke til. Nej. Meget pligtopfyldende. Jeg holder mine aftaler, jeg er bekymret, når jeg kommer bagefter med at holde aftaler. Det er jeg virkelig. Jeg synes, er det rigtigt? Kan du bekræfte det? Ja, det kan jeg godt bekræfte. Du har ret. Også her. Og det går bedst, når du bestemmer. Det er godt. Når jeg får dig til at tro, det er dig, der bestemmer. Mm. Men du bor jo på Haiti en gang imellem, en stor del af året. Ja. Og efter jordskælvet og dit hus faldt sammen i Jacmel, der flyttede du til Comme-Plage. Ja. Og det har du også skrevet en lille bitte digt om. Som siger, synes jeg tager det lige op her, nu havde jeg ikke planlagt det, men det siger faktisk noget om, hvordan du har det, lige præcis, når du er på Haiti. Nå, og det er sådan et lille mellemstykke, du har skrevet. Ja, det er rigtigt. Det er virkelig et mellemstykke. Jeg er faktisk overrasket over, at redaktøren tog det med. Nå. Ja, det gjorde det. Ja, men det er jeg har det jo sådan, at jeg gerne lægger ansvar og beslutninger fremme. Det har vi været inde på et tidspunkt. Ja. Jeg kan godt lide, at du bestemmer, hvad vi skal læse op, for eksempel. Ja. Det er meget tilfreds med. Ja. På samme måde har jeg det også med, når jeg færdiggør en film, så kan jeg enormt godt lide, at klipperne træffer de alvorlige beslutninger om, hvordan det skal hænge sammen. Mm-hmm. Og det kan du ikke få mange kolleger til mig til at sige. Det kan du ikke. Nej. Og de færreste vil vedkende sig, at det kan være en kæmpe fordel. Du er også virkelig god til at give credit til den, der så skal klippe. Ja, det er nemlig. Og er meget trofast over for fotografer og klipper. Ja, det er jeg sgu. Producer. Ja. Ja. Men her, der handler det om behandling. Og den behandling, det var måske ikke at vide, men det var altså en god ven til mig, som er, nu hans profession er gården. Osteopat. Det er godt. Ja. Osteopat er en meget god ven, og han... jeg har jo været i mange forskellige slags behandlinger. Der er en anden osteopat, som har forstand på, hvordan han kan få kroppen til at reagere og forbedre sig. Mm-hmm. Ham besøger jeg meget gerne. Han er klog, han er følsom, han gør noget for mig, som er rigtig godt. Og da jeg lige havde opdaget ham, det var takket være en god ven, som henviste mig til ham, Ole Damsbo, som henviste til ham, så tog jeg og besøgte ham, og så behandlede han mig. Og så skulle jeg rejse til Haiti kort tid efter, og tænkte, at det er også åndssvagt. Nu har jeg lige fundet en genial behandler, og så rejser jeg straks til Haiti, det er åndssvagt. Så sagde jeg til ham, kan du ikke komme over og besøge mig i Haiti? Så fik jeg arrangeret en rejse over, det betalte han selvfølgelig. Både den og opholdet betalte jeg selvfølgelig, men han kom jo så, og det blev jo en fantastisk sammenhængende behandling. Og så blev der behandling. Så blev der behandling. På værelse 31. Ja, det er rigtigt. Det er med det. Behandling på værelse 31. Comme-Plage.
i dag, 9. januar kl. 12.20. Som en metodisk og rolig dissekering af kroppens enkelte dele. Særlig meditativ ro. Føle lag på lag løftet, sat på plads. Udtømmende viden om sammenhænge, funktioner. Følsomme stærke fingre, der ved alting. Tiden en flydende størrelse. Slutte hvornår. Fortsætte. Uddybe. Vide mere. Føle mere. Tænke mindre. Det er godt. Det kan ikke diskuteres. Nej, det kan ikke diskuteres. Nu skal jeg, jo ikke blive bedt om at gøre reklame for hverken Jørgen Lidt eller det ikke sammen med en men I har fået, små bidder, og der er mange guldkorn. Selvom den virker meget tynd, så er der meget i den. Der er stadigvæk den der med forplantningsorganet. Der er den om kvindens skuldre set fra enhver vinkel. Ja. Især bagfra siden. Ja. Men det er det, jeg har valgt, du skulle slutte af med. Det hedder simpelthen bogens titel, og indrammer dermed vores lille samtale så smukt. Det vil sige, digtet hedder, det bliver ikke væk. Tak. Det bliver ikke væk. Det bliver ikke væk. Jeg har skrevet det ned. Det bliver ikke væk. Jeg skriver det ned, så er det der. Så står det der. Det behøver ikke være en blank side. Det forsvinder hele tiden. Det skal bare puttes på plads. Det må ikke blive væk. Og det er vigtigt at huske. Tankerne er gode, men de forsvinder. De skal indfanges under glas. Ligesom insekter. Pilles fra hinanden. Ligesom insekter. Tak, Jørgen. Der er en mand, der kan rydde forsider på de danske aviser, så sidder han her. Men hvis der også er en mand, der kan rydde boghylder i salg på digtsamlinger, så sidder han altså også her. Det er i sjældent grad, at vi møder nogen, som kan lave digtsamlinger, som simpelthen bare beriger og betager alle. Det er uanset alder, uanset køn. Alle laver fagtag med livet. Alle er ude i, at det bliver væk. Det rammer unge som gamle. Så det her, det er altså en digtsamling, som vi simpelthen har set alle komme ind og tage ned og tage til sig og komme tilbage og snakke om, fordi den simpelthen er så ualmindelig fantastisk ærlig, som du også var inde på. Det. Og hvis der er noget, han er her, så er det ærlig, og det er jo derfor, vi holder så meget af det. Så jeg synes, I skal komme op og sige pænt goddag til Jørgen. Og jeg vil sige det sådan her, hvis I ikke har købt den her digtsamling, så skal I sagt mig have den hjemme på hylden. Det er en digtsamling, der går over i historien, det er der ingen tvivl om. Det er noget af det bedste, vi har læst meget, meget længe. Så tusind tak, fordi I kom. Kom op og sige pænt goddag til den kære Jørgen. Men tak, fordi I kom. Så er der ondt. Nå, det er for mig.